Hvad så? Det er Paul Tobi! Jo, man! I dag, der skal vi snakke om, hvordan du får en træning, og hvordan du har energi i dit træningscenter, og hvordan du har energi, når du kan stage, når du træner, hvor du fuck vil. I dag skal vi snakke om to ting. Vi skal snakke om kreatin, og vi skal snakke om forskellige slags kreatin. Den første, det er kreatin monohydrater, og det er ligesom den her, som jeg selv har. Den bliver optaget langsomt i din krop, så det er skide godt til om morgenen, eller om aftenen, eller hvor fuck du vil tage det. Der står, at du må højst 3 gram om dagen. Hvis du har mere, så skal du ringe til læge. Men jeg tager cirka 5, så fuck det. Den anden slags, det er kreatin, som jeg ved ikke hvad hedder. Men det er typisk i pre-workouts. Og det gør sådan, at du får et virkelig boost, og dine muskler bare pumper op i blodet. Det er 2 slags på kreatin. Og kreatin, det gør, at du bliver mega intens, og du får mega mange kræfter, og du får virkelig meget energi, når du træner, og hvad du ellers vil. Og så synes jeg lige, at jeg skal give haters til dans. Tak for i dag. Ses i morgen. Fuck jer, man.